Oh yeah. Mod øst til åndebugterne til deres transformation. Får vi dem at se igen? Det er svært at sige, men vi må give dem lov til at følge deres vej. Skal Rocky mod øst? Sig det ikke passer, Rocky. Nå, det lader til ham at gå den her lange tur. Helt mutter sig alene. Så må være rart, at han er nogen at følge sådan noget. Jeg går med, Marker. Jeg trænger til en pause. Du siger bare til mig det. Skulle rejse i dag. Den fløjte, du har aldrig fortalt os, hvorfor den er så speciel. Inden siden var der mange fløjter. De var skabt til at bekæmpe slangefolkets magt og tvinge dem ned under jorden. Men med tiden har Ninjago glemt sine forfædres visdom. Stiger den der nedrivningskugle på mig?